Maria og Stinas bakke. Og vi viser så, at vi kører over til det hump. Eller det man kan ikke lige se den på videoen. Okay, vi starter med Maria. Skal op. Kører over, og jeg flytter i den røde kalk. Op, og så stjerner vi, og så skiftes vi til at vise. Okay, er du klar, Maria? Kom. Og nu er det Stina. Oh my god! Det så på den anden tur. Okay. Nu er det Maria. Vi prøver sådan her. Kom her. Den anden side. Den er sød. Nå, Maria er ikke bange. Sammen, Maria. Prøv at sætte den lidt. Ja, jeg ved ikke, om jeg skal se det. Oh.